Man skal vælge en studieretning med samfundsfag, hvis man generelt interesserer sig for samfundet vi lever i, og for det, der ligger uden for vores samfund. Jamen, jeg har valgt en samfundsfaglig studieretning, fordi jeg gerne vil have nogle aktuelle emner, hvor man ligesom fik et indblik i, hvad der sker ude i verden. Det bedste ved samfundsfag, det er igen, at det er virkelig aktuelt, og det er noget, du kan koble op på virkeligheden. Og så bliver der også koblet en masse teorier på, og man får en ret stor grundforståelse for, hvad der ligesom sker i samfundet, og hvordan forskellige ting er bygget op og fungerer. Jeg valgte primært studieretningen, fordi at jeg er jo rigtig godt om den. Og så igen, så synes jeg, at den er meget åben studieretning. Den er ikke så begrænset i forhold til de andre. Jeg valgte studieretningen, fordi jeg godt ville have, at mine engelskkundskaber blev udviklet, samtidig med, at jeg også lærte en masse ting om samfundet og hvordan hele det globale system fungerer. På en samfundsfagsstudieretning, så kan du arbejde med alle mulige forskellige emner. Vi arbejder både med dansk politik og international politik. Vi arbejder også med social adfærd eller sådan sociale sammenhænge. Og vi arbejder med økonomi. Så det kan fx være at forstå, hvordan nationaløkonomien hænger sammen. Eller at forstå, hvorfor den ene energidrik koster mere end den anden energidrik nede i Brugsen. Hvis man vælger en studieretning med samfundsfag og tænker over, hvad man kan bruge den til i fremtiden, så kan det for det første være de klassiske samfundsvidenskabelige uddannelser. Det kunne være, at man valgte at læse statskundskab, eller jura, eller det kan også være journalistik eller økonomi. Det kan være alt fra, hvis du tænker, at du vil være politimand, og skal have en bedre forståelse for forskellige sociale grupper i samfundet, til at du gerne vil læse på universitetet og skal læse en eller anden form for samfundsfaglig uddannelse. Men derudover kan det jo også være, at man ser samfundsfag som en måde at blive klogere på samfundet omkring sig. At man ved, hvad der foregår, og man på den måde kan være en demokratisk vidende borger.